Så får vi en marsvin Bella. Og så får vi en kanin Isabella og min kanin Freja med. En marsvin Bella, hun gemmer sig inde i hyet. Husk at like alle mine film ude på min YouTube. Helt op på 6.000 like, og jeg vil blive rigtig glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Og jeg mener med det samme, når I får tid til det. De siger, hun forlod festen på et tidspunkt, da hun havde i så dyb koma, at hjernesmanden så tydelig. Ja. Det er altså vores sted frem. Ja, der sker noget, ikke afregn. Afregn? Det er for helvede, mand. Der er nogen, der står til ansvar. Små personer, så... Ja, måske. Så får vi lige Isabella og Freja med os. Og marsvin Bella. 50.000 gram. Gammelt, det er sådan en slags penge. Jeg vil gerne købe det til. Jeg har lavet vand. Jeg giver dig 15 gram. Det er varmt. Og det andet, det vil jeg slet ikke have noget med at gøre med. Forstår du ikke? Jeg ved ikke. Hun blev ikke kuldet efter, at Sofie var død. Det er ikke en kompis over det. Therese skal ikke. Det er det, hvor du var. Jamen, han er der med dig. Han sidder ude i gården for helvede. Torp, han blander sig jo ikke, men... Jeg tænker, at Torp er. Torp, når han spiller billiard og diskuterer med Ulla. Hvis han ikke ligger og knipper en bibi ned på gaden. Jeg skal se, om jeg overhovedet kan få fat i det. Hvad er det, jeg skal dø? Der bliver flere og flere, hva'? Ja, jeg har sgu da ikke spurgt ham endnu. Jeg skal tænke over det. Har jeg ikke sagt til dig, at du ikke må forstyrre far? Isabella og Freja. Og Bella, mit marsvin. Isabella og Freja. Eller med. Og så kan vi se det der fremme. Marianne. Det er sådan der. Og Isabella er fremme. Og Bella med et marsvin. Isabella og Freja, og så en marsvin Bella med hende. Hvad fanden bliver det der? Se så at komme ud. Det her, det bliver indberettet til forlæger. Hvor er det egentlig? Der er du på cykel, eller hvad? Jeg tror, vi kan lide lidt mere. Så kan vi lige Bella med. Hvad får vi lidt mere nu? Gå da sadens til nogle andre bare med. Hvad brøvler du om? Tror du, han tøger? Stort til. Giv væk nu. Hvad sagde de? Er du sikker? De kom slæbende med en døde dreng. Nej, kan du ikke ja, ja. Hvis du bliver svimmel, så husk formiddag til mig personligt. Ja. Jeg bliver sgu smidt ud af klubben, hvis de opdager mix. Jeg skal ikke rådes ind i noget. Det drejer sig om at tage chancen, der er med dig. Ja, der er 4 meter vand, for fanden. Hvor gør du en dreng? Det skal jeg sgu stramme, Hansi. Jeg er ikke nogen sparkedreng, vel? Kom, Musen.